Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads we have to walk are winding, and all the lights that lead us there are blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. 'Cause maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my Wonderwall. Today was gonna be the day, but they'll never throw it back to you. Vi stopper og kører væk! Hvor er han? Det er ikke godt det her. Det er slet ikke godt. Hvor fanden kørte det hen? Nej! Man burde have en GPS på. Okay, det er altså knap så godt det her. Det må vi finde i morgen. Fuck, hvor er det genialt! Nej, nu skal jeg til at gå til at betale en ny. Ja, mit bord ligger et eller andet sted dernede. Jeg stoppede over på enden af den bakke der, så købte det bare. Nå, men så må vi jo gå ned. Fuck, jeg får skideball nu, mand. Vil I være med at sige det, og så tager jeg op i morgen. Fuck, jeg er fucked lige nu, mand. Ja, det er ikke dig, der har smidt noget væk, vel? Okay, udsamlingsled sætter man altid bolle under. Udsamlingsled er også altid et udsamlingsord, f.eks. spiser. Og så spiller vi lige her. Jeg er LH. Jeg elsker. Det kan du godt sige. Jeg er is. Jeg er fordi. Jeg er Camille. Jeg er laver. Kæft, det er godt sige. Ej, det ser du seriøst lidt det. Jeg mener det. Eller du kan godt Gudlådsko. Hvad var det for en stemme? Det er fordi, jeg holder mig på det. Nej. Er det stadigvæk slemt? Nej. Det stinker. Hvad laver du, Camilla? Jeg tror jeg, den kører an. Parallelparkering.
Kør, Alex! Du må ikke bremse ham! Kør! Tina, bare tage en lille på. Nu. Værsgo. Hvad laver du? Not to do. I don't believe that anybody. Hej Cami, jeg håber du får en pissefed tur til Brasilien, til Sao Paulo. Jeg håber bare du får oplevet en masse og får en masse nye venner dernede. Og så glæder jeg mig egentlig bare til at du kommer hjem og til at vi skal til endnu en briefing sammen, fordi det er kraftigt været fedt med alle vores briefings sammen og alle vores Rotary fester, ja. Så ses! Og jeg kommer også til at savne dig pisse meget, for du er pisse sød, og jeg håber stadig at du kan lide mig, selvom vi har haft vores op- og nedtur. Men ja, elsker dig! Hej Cami, jeg har lige taget Malles ansigt på her, fordi hun kunne så ikke selv lave en video til dig, men jeg skulle sige fra hende, at hun virkelig kom til at savne dig, og hun håbede, at du fik et helt fantastisk år. Hej Cami, Stille her. Jeg vil bare lige sige, at jeg kommer til at savne næste år, når du skal til Brasilien. Og jeg håber, du får et rigtig dejligt år derovre. Da vi nu også havde udviklet den her i Danmark, som kommer fra Brasilien af, så håber jeg, at du får lov til at opleve lige så meget, som han gjorde, og få den her brasilianske kultur til dig. Så at du kommer hjem med et glad smil og har været glad for den tur, du har været på. Men jeg vil bare sige tak herfra, og så ses vi igen en gang. Hej Cami, først og fremmest så vil jeg lige sige tusind tak for den mega fede år i 9. Det har været så pissegrineren at sidde ved siden af dig og høre om alle de lorte jokes og alt muligt. Og så vil jeg sige super meget held og lykke og have et mega fedt år i Brasilien. Jeg håber, jeg kommer til at se dig igen, og jeg håber, at du får et mega lækkert år. Ja, du er en mega fed personlighed, så jeg kunne ikke se, hvordan du ikke skulle få et mega fedt år. Vi ses forhåbentlig. Hej Cami! Jeg vil lige så god tur til Brasilien. Håber vi ses, når du kommer hjem. Hej hej! Hej Cami. Jeg vil bare lige ønske dig helt vildt meget held og lykke med dit år i Brasilien. Jeg håber, du får en sindssygt god tur. Jeg kommer til at savne dig sygt meget. Jeg har været helt glad for at gå på Vildsmindeskole sammen med dig. Vi har gået i klasse sammen 3 år. Det har været 3 fede år. Jeg har virkelig grint sammen med dig. Også selvom vi nogle gange har skændtes. Men det har været, alt i alt har det været super godt. Og jeg vil bare lige sige, vi ses, fordi det ved jeg, at vi gør. Om ikke andet, så ser vi i hvert fald hinanden til havne. Men hej hej! Hej Cami, du må have en rigtig god rejse til Brasilien, og så håber jeg, at selvfølgelig ses, når du kommer hjem og hygger dig. Jeg håber, der er nogle køer dernede, du vil hygge dig med. Ses, tak for nogle gode år. Hej Cami, jeg håber du får en god rejse og tur til Brasilien, og du får nogle gode venner. Og så ses vi nok, når du kommer hjem igen. Hej hej! Hej Cami, jeg vil bare lige ønske dig et pissefedt år næste år. Jeg håber virkelig, det bliver en oplevelse for dig. Så vil jeg bare lige sige tak for alle de stunder, vi har haft sammen. Jeg har virkelig hygget mig i dit selskab. Selvom det måske har været knap så fedt for mig at være venner med dig. Fordi både har smadret min telefon og brækket min arm. Men altså, jeg har virkelig hygget mig sammen med dig alligevel. Vi ses nok på et tidspunkt, ikke? Hej Cami. Jeg vil bare lige sige tak for alle vores mega hyggelige, dejlige, fede minder, vi har sammen. Og så vil jeg sige, at jeg håber, du får et mega godt år, som jeg kommer til at savne dig. Jeg håber, du får et mega godt år med en masse fede oplevelser. Og så vil jeg bare sige, at jeg kommer til at savne dig. De gode humør, ja. Og jeg bliver så glad, når jeg tænker på vores minder. Jeg nævner det ikke, men det var noget med en vodkaflaske, der blev tømt rimelig hurtigt af dig. Ja.
Ej, jeg kommer til at savne dig. Det gør jeg sgu. Så, men jeg håber, du får det mega fedt. Og jeg håber, du husker at snappe til mig, når du laver noget mega awesome. Så ja, vi ses. Hej Cammy! Jeg håber, du får den allerbedste tur til Brasilien. Og jeg kommer til at savne dig helt vildt. Og så håber jeg, at du får en hyggelig aften i dag, når du ser den her video. Hej Cammy. Jeg er ked af, at jeg ikke kunne komme i aften, men jeg håber virkelig, at du får en god tur. Og så håber jeg, at vi snart ses igen. Ses. Hej Cammy! Alt held og lykke på rejsen. Jeg er sikker på, at det nok skal blive fedt. Du må have det for sindssygt, ikke? Og nyde dit år fuldt ud. Jeg skal dig! Hej Camille. Jeg kommer til at savne dig rigtig meget næste år. Jeg håber, du får en pissefed tur. Og så må vi jo se, om du kan finde noget fransk cocktail og hotdog dernede. Hej. Hej Camille. Jeg kommer til at savne dig næste år. Det bliver mærkeligt, når vi ikke skal gå i klasse sammen mere. Og så skal der bare gå tur og held og lykke fremad. Hej.